Hvad var der i vejen med dig, hvis jeg må spørge om det, Jytte? Ja, det var en sygdom, som hedder nethindeforandring. Okay, og hvad indebærer det? Det må du lige forklare mig. Ja, i gamle dage, så indebar det jo, at man blev blind faktisk, ikke? I dag, der giver de sig en indsprøjtning. Jeg har fået 6 indsprøjtninger. Alt i alt. 3 i hver øje. I øjnene? Ja, i øjnene, ja. Det var da... Uha, det kan jeg slet ikke forestille mig ubehageligt, det må være. Nej, det er ikke ubehageligt. Okay. Bare det, man kan blive så god til at se. De sætter sådan en dims på sin øje, så man ikke kan blinke. Og så skal man lige kigge. De prikker jo ikke ind i øjet. De prikker i det hvide. Og man kan overhovedet ikke... Man kan slet ikke mærke det. Overhovedet ikke. Man er meget bedøvet. Okay. Det er bare så lidt for detaljeret til mig. Men i øjnene? Ja, i øjnene, ja. Det var da... det kan jeg slet ikke forestille mig ubehageligt, det må være. De prikker jo ikke ind i øjet. De prikker i det hvide. Og man kan overhovedet ikke... Man kan slet ikke mærke det. Ej, Jytte. Man er meget bedøvet.